And do a proper damn intro. Go, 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 go. Så spiser nej, jeg pizza. Åh lige... oh, nej, så skal jeg til arbejde nu. Åh, her. Måske en dag at stoppe musik, så. Det er en god plan. Og slå pauseskærm fra og sådan noget. Ja, men pauseskærm den er nærmest ikke været på. De skulle se dramaet i chatten. Åh, ja. The war. Ja, det var det eneste, de kunne hygge sig med i den her hårde ventetid. Citadel of Gaia. PTSL. Hvad ja, der kom vi så. Og der er så ja. Og så ser vi her, at vi starter med det her, det er jo så ESL Championship, Country Championship turneringen. Lige nu imellem Indien og Danmark, hvor vi har King Punisher Protoss og The Chosen One Protoss oppe i højre hjørne, og så nede i venstre hjørne har vi de to danskere, Brunskjær og Lille Knin. Og jeg vil sige, de har sat med at holde os ventende længe her, så Indien, de er lidt irritabelt. Jeg tror, det kunne sikkert godt finde på at bare lave et eller andet cheese all in, så de bare kommer af med danskerne. De kan ikke lide dem. De har snart ventet i 2 timer på, at de kunne komme videre med deres liv. Så det bliver spændende at se, hvad det ender med, at de gør. Vi så jo sidste uge, at vores to danske kammerater her, de først cheesede de, og så bagefter, så blev de semi-cheesed. Og det kunne de altså ikke. De vandt ingen af kampene der. Så nu må vi se, om de har et eller andet planlagt til i dag, om de kan komme tilbage med. Og der er nogen, der lagger. Jeg har ikke set noget. Nå, det må vi se, om det bliver løst. Lige nu så scouter Lille Knien bare rundt omkring. Og det er 2v2, så det er alle mulige. Okay, det var Hjalte. Der er alle mulige mærkelige builds, der kan komme ind i spil her. Vi ser, at Lille Knien, han tager en hurtig, meget hurtig refinery. Om det bliver til Hellions, det tror jeg ikke, det kunne være. Det, som sagt, det er nogle underlige builds, der kan komme her på en 2v2 map. Lige nu laver Kiara bare en fast expand ind i deres base. Det er jo trods alt en lille rampe fra hver deres side, som nemt kan blokeres, og så er der destructible debris. Det er det, man kalder en dødszone, det der. Ja, hvis man går ind der. Mhm. Ja, altså, det er en dødszone, så skal der være sat med. Ja, lige dernede, lige hvor ramperne mødes. Ja, så skal der være musik. Bomba! Jeg prøver lige at komme sådan. Okay. tilbage til spil. Så ser vi, hvad finder inderne på. Chrono Booster Probes. Og det er 2 Protoss, det er det der. Ja, så det er vægt. Om det bliver Mass Colossus, det kunne være rimelig cool. Er der ikke måde med, den ene kun laver Cellars, og den anden laver Stalkers og Sentry? Er den ene laver Cellars og Sentry, den anden laver bare Stalker? Ja, det kunne være interessant at se. Så kunne vi se, om de kunne outmass vores Zerg hernede i bunden. Men han er bare gået efter expand og få circling speed, mens Lille Knien, han får sådan en factory af reactor Hellion. Jeg ved ikke, om han rent faktisk kan komme op. Det synes at være rimelig tæt Warlof, der er her. Blokeret med den sidste salad. Og Mad Vision lige nu, så har vi ret godt styr på, at på de watchtowers inde i midten. Nu vi ser, at de allerede har et name, men vores Protoss modstandere bare holder. Der er en SV oppe i basen fra at enderne, men den skal nok blive renset her med Stalker og Sentry. Er den nok ikke hjem? Nej. Split. Nej, eller den når lige at få det sidste hook der. Så ellers Siege Tank. Siege Tank Rush derfra med Marines bagved det. Fra Lille Kaninen. Lad os se om de er... Så bare 2 eller 2. Ja. Jeg glæder mig til at se om inderne overhovedet tager en base på et tidspunkt. Eller de kører one base. Ja, jeg tror de bliver nødt til at køre noget one base for at kunne overleve, hvis der kommer... Ja, jeg tror det er 1-1. Ja, det er en 1-1-1 fra Lille Kaninen. Ja. Så altså, hvis de skal holde det her, så skal de da i hvert fald
holde sig på one base og expand mod en 1-on-1, det er som regel den måde at sige, jeg gider ikke spille mere på. Eller bare dræbe mig. Men han har en robo og får nu på en observer ud. Så han er rallyet over kortet. Lige ind i lille kanins base. Han skal se, hvad der er i gang. Mm. Og han går med det samme bagefter i gang med Immortals. Så hvis de får nok Immortals, så bliver 1-1-1 svær at få igennem. Men selvfølgelig, der kommer nogle Mulesk, som fra, hvad hedder han, Jar. Jar, ja. Ja, så Banshee, så fra lille kanin, ser det ud til. Ja. Så er det Circling Muta fra den ene, og så Banshee, Siege Tank og Marines fra den anden. Et one base all in fra den ene, og så et two base all in, kunne jeg forestille mig fra Kira. Ja, det er ikke, altså det er ikke all in mod to, der bare kører en base og begge to. Så uanset hvordan det kommer til. De rykker rent faktisk ud nu her. Ja. Det ser vores danske venner i S, der står i hvert fald en SCV her, ser der er en rimelig heftig her undervejs over mappet. Nu bliver Seed-tankene placeret om Kiara, han skal altså til at have nogle units nu, han er også lige gået i gang med at producere en hel masse Circlings. Ja, og han, hvad hedder Lilkening prøvet med en bunker. Raven? En Raven? Han frygter han DT's eller hvad sådan noget? Det, jeg nej, har, altså, jo, Raven er generelt god mod DT, også for at deny den her Observer, og så mod Stalkers er den sindssygt god med den Point Defense Drone der. Point Defense Drone der, men altså, den spawner ikke med særlig meget energy. Nej, spawner ikke med 50, så den skal have 75 for at lave en Point Defense Drone. Så det går lige de der knap 25 sekunder, før den kan smide den ned. Men det ser ud som om, de holder lidt tilbage her, i stedet for bare at rykke ind på grund af deres Siege Tanks. Det er ikke det, de har lyst til, at de har den her væg her, den skal blive færdig. Nej, ser nu Observeren bliver snipet. Ja. Der er et ret godt forsvar her. Nej, den koster sgu 100 energi, sådan Point Defense Drone. Og der er ingen blink undervejs eller noget, så sniper bunkeren. Ja, der er mange. Jeg lige ved at sprinte ud i det, men nu går de altså op af rammerne. Med Guardian Shields og det hele. Der er rigtig mange stalkers her. Det jeg tror, de har mjult, hvis de bliver renset med det samme. de går simpelthen bare op og nakker Kjær og Lille Kanin nu. Der er alt for mange enheder her. Ja, der er slet ikke, det er simpelthen en walkover. Ja. De, som jeg sagde, de er sure nu. Åh, der kommer en masse Illusioner af Zellas der. Det synes som en Kjara, ja, han er bange for dem, han ved ikke, det er illusioner. Ja. Eller hvad? Nu finder han så ud af det. Ellers så bliver Mjølnes, de har jo ikke en chance med lige at stalker, så Kjara. Åh, Kjara er skadet, yes. Men det undrer mig lidt, at ja, Lille Kanin ikke havde mere, men han har selvfølgelig tjekket rimelig hårdt efter de der Banshees. Ja, altså, eller den Raven der... Raven den tog så meget gas selvfølgelig. Så, ja. Altså, ja, vi kan se i overview her, Kiara, han havde helt klart bedst flest point. Men det var en meget hurtig 1-0. Efter de Immortals, de kom til på de tanks der, så var der... Vi danskere, vi er ikke vant til at tabe, så er det nu eller aldrig, I skal lige tage en 2-0 her, bash noget Protoss numse her på Lunar Colony 5. I det røde og grønne hjørne har vi det danske hold i form af Kiara og Lille Kanin. Og helt oppe i toppen har vi inderne i form af The Chosen One og King Punisher, som begge to har fået lammetæv i deres 1v1 kampe. Men åbenbart er lidt bedre til 2v2, kunne det godt se ud som om. De kørte i hvert fald en rimelig heftig all-in mod Lille Kanin og Kiara i første game, hvor de, ja, der var lidt for mange stalkers, lidt for mange, men det var de der Immortals, der gjorde forskellen, det vil jeg godt give dig ret i, Ollidan. Ja, de nakkede simpelthen de siege tanks, som Lille Kanin var gået efter med det samme stort set, så der var ikke så meget at gøre der. De der 50 i skade, det er altså rimelig hæftigt mod armored units. Ja, og så med deres skjold, så de er nærmest ikke til noget skade. Det der E, så de er reduceret til 10 i skade fra Siege Tanks. De vadede bare lige op i de to ramper der. Der var ikke så meget, der kunne gøres der fra Lille Kanin og Kiara. De blev taget på sengen. Du må sige, at den mægtige Protoss her. All hell Protoss. Dø nu bare. Der ikke alle ikke har switchet endnu. Og der er også, det er faktisk lidt noget, undrer mig lidt nogle gange med Protoss-spillere, hvorfor de ikke laver, nu lavede han Illusions i sidste spil af Zellers, men hvorfor man ikke laver flere Illusions af Immortals? De der Hardening Shields, de virker jo også på illusioner. Ja, men det er så der, at det er stadigvæk double damage, og de tager 20 skade. Ja, de tager 20 skade i stedet for 10, men det er stadigvæk
Altså, Seatank-skud, hvad giver den efterhånden? Det ved jeg ikke engang. Hvor meget gør Seatank egentlig som grundskade? Jeg tror, det er 50. Er det 50, ligesom Minimorten? Er det ikke mindre? Jeg ved det faktisk ikke, jeg kan ikke huske det. Det er deromkring, og så har den splash damage, men den, den skal jo så også være sieged for at kunne gøre det, så er den ikke så meget liv som en immortal, så det er kan man det? Prøv at se, Kiara har lavet en extractor. Ja. Det vidste jeg sgu ikke. En lille 2-2 trick der, man måske kan bruge til fremtiden. Det vidste jeg sgu ikke. Okay, sådan kan man det. Ja. Nå, men jeg ved ikke, om det er dumt eller ej. Altså, det koster 75 mineraler, uanset hvad. Ja, men det... Lille kanin, Barak. Proxy Barracks. Prøver de det cheese igen? Det ser sådan ud. Det er jo det samme map egentlig, som de cheesede på sidste gang, hvor de bygger bunkers på low ground. Ja. Han ser i sven. Han lægger ikke rigtig mærke til den, men han kan lige nok ikke se barakken med det, på den der watchtower, han har. Han så Savine, der løb tilbage, men han lagde ikke rigtig mærke til den. Det kunne have været en... Det virker underligt, fordi det er jo egentlig ikke en scout, fordi den kom fra en underlig position, han kunne se, hvis den kom op fra basen til det. Om de tjekker det, det tror jeg ikke, de gør for... at minimappet, det holdt de ikke lige med, måske. Der er to circlings fra Kiara ude. Og hvad har vi? Sentry Stalker bliver produceret ved de her to gateways. En enkelt lille... Bonobooster Sentry Stalker. Ja. Og så er Robo op igen fra den samme som før, King Punisher. Nej, det var ikke King Punisher. Slutter. Det er Chosen One. Alle de spillere, de forvirrer mig. Uha. Og først nu er Kiara begyndt at lave sin hatchery. Men de kan se, at danskere de strømmer op med units. Ja, det er lidt skidt, de gik op og nakker den poop der. Ja, jeg tror ikke, de ved, den er der. Watchtower. Nu prikker... Lilkenien på front med sine kolder, Marauders her. Ja. De har Cursive Shields, den her celler, den skal passe meget på. De skal bare stå hernede og poke, og så passe på, at de ikke bliver fanget i Force Fields. Der er kun ét Force Field lige nu, så der er ikke noget at være bange for. Ja, det kan han godt gøre i længde her, Lilkenien. Og der kommer Overlorden ligesom og giver High Ground Vision, så nu det er bare poke og poke og poke med de her Marauders. Det bliver svært at holde, hvis han får snipet den her Cybercore, inden Warpgate bliver færdig, er det et stort stød mod Protoss. Det skal bare snipe de der to pylons, der power det hele. Ja, men det tror jeg ikke, de kan nå. Jeg tror, de går efter units her. Ja, nu er Circling til, det var det, kaput. Spinder med det samme. Sådan gør man det. Det kan Danmark også finde ud af, det der. Ja, for sådan cheese. De var ikke helt forberedt den gang, nu går der gateways unpowered, powered up igen. Ikke engang så meget cheese, bare lidt tidlig pres her. Ja. Altså den der barak hernede, han har ikke brugt til noget. Han har lavet to med Marauders af den, eller sådan et eller andet. Og jeg ved ikke, hvorfor inderne de fortsætter nu, men de tror nok, det er et all-in, men det er det faktisk ikke. Fordi at han har... Kiara har expandet ud af det her. Ja, sådan der. 1-1. Så Danmark, vi kan da egentlig godt spille 2-2. Ja. Det er, når den der lykkes, den strategi, så lykkes den så også. Det må man give den. De gik heller ikke efter bunkeren den her gang. Jeg tror, det var et meget klogt valg. Speaking Danish, but he's saying wallhacking is for a different game. Men ja, nu starter vi på Twilight Fortress igen. De to indre Protoss mod vores danske Cirque Terran. Hvor vi ser nede i det venstre hjørne nu her, så ligesom før. Den danske Cirque Kiara. Lille knien, og du skal lige sige, at det her det er ESL Country Championship. Og vi spiller i det her spil mod Indians, og oppe i det høje hjørne ser vi inderne The Chosen One og King Punisher, som i første spil tog Danmark med et all-in, Robo og en masse gateway units, og det nakkede. Det tog simpelthen danskerne på sengen, og de havde slet ikke forberedt sig på det. Så i spil nummer 2, så kom der noget tidligt pres fra danskerne, og det kunne inderne så ikke holde til. De blev så slagtet af Marauders og Overlord Mission på High Ground med en masse circlings bagved. Så det bliver spændende at se, om det bliver cheese det her, om de er sure nok nu til at sige, hvad er nu cheese vi? Vi er trætte af jer. Er det kun hos mig, at Kiaras hatchery ser grøn ud? Nej, den er lidt grønlig. Er den ikke lidt grøn? Jo, det er der. Hvis du kigger på jorden rundt omkring, så er det grønt.
Det er sådan lidt giftgrøn over det. Det er en hashmap. Et hashmap. Det er en hashmap. Jeg vil se, at der bliver doneret en gasgejser til... Til lille kanin her, ja. Men det virker ikke den her gang. Jo. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Jeg tror bare, han skal sige gather. Han skal bruge en command. Gather. Nå ja, det kan godt tænkes, det er det, der er galt. Ja. Man skal gøre det, når man bygger det til ens kammerat. Men altså, jeg kan jo faktisk... Det, altså, jeg kunne godt tænke mig at prøve at se sådan en lille kanin og Kjær lave den samme, som vi lavede bare med Protoss. Eller så Zerg og Taren her. Simpelthen, og så Kjær, han bygger sådan 4 hatcheries bare til at starte med. Og så bare pumper mass links, og så laver nogle bailings til lige at bryde igennem det første forsvar. Det tror jeg faktisk godt kunne være effektivt, sådan noget money dump. Det kunne i hvert fald være underholdende at se på. Jeg ved ikke, om det ville virke, men det var bare for at lave lidt gag og løjer. Og Chosen One ser faktisk ikke Kjær at tage en 15 hatch. Nej, han gør hatch først nu, ja. Lad os se, hvad de har tænkt på, vores to kære. En der er heroppe, de laver præcis samme build order, stort set. Ja, den ene har lidt på det her cybercoin, den anden, men... Lille kanin er altså rigtig god til at holde liv i hans SCV. Den er stadig i live, og løber ja, rundt ind i basen. Ja, den rundt. Der bliver kronoboostet en salat for at komme ud og blokere den, men den er simpelthen ud af bag. Så nu skal lige vågne igen, lille kanin, det er fint. Vimpsen, så har vi en, og så har de watchtower. Men vi har ikke rigtig noget watchtower vision endnu. Nej. Jeg tror det er den lille kanin går efter der, men den er sgu allerede taget. Du må finde en anden toilet til dig, du. Jeg kunne godt forestille, at lille kanin han går nogle helions måske. Ja, en reactor, ellers er det 1-1-1 igen. Yeah. Jeg tror det er one, han bygger en bunker ved... Nej, det er Hellions. Det er Hellions, ja. Hellions og så med nogle dropships, og så noget Hellions ind midt i Protoss Minnow Line. Det plejer at virke sådan rimelig fornuftigt. Ja, det er Probes, jeg er flink glad for. Nej. Det kan jeg da huske at være nogle af mine første StarCraft 2 spil på. Der gik jeg lige bare. Nå, okay. Hvad med Kiara? Han har ikke rigtig noget som helst endnu. Han er circling speed undervejs, det er det, ellers så droner han bare for hårdt op. Yep. 3 gates, 2 gates. 3 gates, det er 3 gates for begge toss. Ja, det er sådan noget. Ingen nexuser endnu. Heller ikke noget for lille kanin. Tager sin anden gas nu, så det er ikke noget Banshee i hvert fald. Det er noget tank, kan jeg se. Han er i gang med at producere ud, så han laver ikke engang en... Det er helt almindelig marine tank. Det jeg tror faktisk, de tager det seriøst, de to danskere nu. Ellers prøver de at lave det billede fra sidste... første spil, som ikke lykkedes helt, så med noget Hellion Harass først. Ja. Det kunne udmærket godt tænkes at se. Stadig ingen ekstra nexus fra... de to ind der, så er det nu her om et par minutter, hvor jeg gerne vil have et lille kanin, han lige fyrer et enkelt scan af, for at se om der er taget en Nexus, eller hvad der er. For hvis der ikke er det, inden af de tossbaser, så kunne det altså godt tyde på, at de satte sig rimelig meget på at gøre spillet færdigt på en base. Okay, den ene har simpelthen ikke warpgate endnu, den er kun ved at være halvvejs færdig. Ja, jeg ved ikke lige, om han glemte at trykke på den, eller hvad. Det kunne godt være. Nej, nu ved jeg, at han kom til at trykke H i stedet for G, så han researchede hallucinations. Ja, det har jeg gjort indtil flere gange, dengang jeg legede med Protoss. Så sidder jeg der, hvorfor fanden har jeg ikke warpgate? Nå, jeg har hallucinations i stedet for. Flot. Og så er det GG. Ja, nemlig. Det er ikke særlig sjovt. Men selvfølgelig, du kan holde ham fra at scout det, og så bare have en masse salads, der løber rundt, der ikke kan noget. Men vi ser igen Robo fra The Chosen One, og nu ser vi, at King Punisher bygger cannons. Cannons? Ja, der. Jeg ved ikke lige... Jeg tror simpelthen, de prøver... Altså, de er lidt bange for Muta, eller... Men det er jo... Jeg tror faktisk, det er Helion, der hører sådan noget. Den der Pathodin Galance der fra Kjara, den tror jeg... Hvis Myndi bliver for distraheret de her søgning, så tror jeg ikke, den når at blive færdig. Til at infestes, de har en energy til at kunne holde mod det her. Nej, det er rent. Altså, det skal være lille kanin, der holder det her nu. Og det tror jeg altså ikke, han kan. Nej, det bliver i hvert fald svært, fordi der kommer nok Immortals på et tidspunkt. Lille kanin, nu trækker du 8 SCV, så sætter du dem på auto-repair. Ellers ja, så bryder de der forsvar ned. Jeg tror ikke, jeg har set det her endnu, har han. Ja, altså, de der Circlings, de har set en masse, og der kører to Hellions forbi hele hæren og reinforcements.
Det bliver et heldigt encounter harassment, men det kommer ikke op. Nej, det kommer ikke op igennem. Ja, jeg tager jo ikke til det samme to gange i streg. Nu stopper jeg. Nej, der er kommet de her, nu er der kommet Infestors ud. Ja. Det kommer til at æde sig igennem de stalkers. Åh, der er min SV's jo. Sådan, lille kanin. Lige præcis 8. Pointet, ja, han er klar. Så. Og der er bare siege tank fire der på de stalkers. Det kommer de ikke igennem, det der. Ej, det ser ud som om de er glade for at gå tilbage og cancel en pylon og trækker sig. Og nu bliver Nexus smidt ned for begge to. Og lille kanin er også lige gået i gang med at lave sit command center. Så sætter vi vores lid lidt til Kiara nu, som er gået i gang med, er det, okay, det er jo bare, nej, han er gået i gang med at få hive, ikke? Jo, han er sgu. Ja, hive. Han går direkte, nej, han går ikke direkte efter bootlords, for så skulle han have smidt et spire ned. Ultra-risks. Han går efter dobbelt Evo Chamber. Okay. Altså, jeg plejer at lave en ultra, det er simple formål, og det eneste, den gør, det er, at jeg går rundt og smadrer force fields, fordi jeg ikke gider de fucking force fields. Det er også en effektiv løsning. Åh, en drone, der prøver at begrave ud, det er en suicide drone. Hvad sker der derovre? Har han blink? Nej, han har der ikke. Nå, men han har jo server deroppe, okay, så han kan genere lidt. Ja. Det tror jeg, han mister hele hans hær på. Ja, hvor mange er der? Er det dem begge to? Nej, det er kun King Punisher, der mister en del stalkers her. Nå, okay. Hvor er... Ja, han har lidt tilbage. The Chosen One. Der tog Kiara lige en tredje base. Chosen One for nu Immortals og Robotics bag op. Mens King Punisher, han går efter en lidt mere gateway heavy her. Nu når han får charge. Mm. Det er sådan salads. Og så ser vi, at Kiara han tager sin tredje base, og han får Adrenal Glands. Yeah. Og +1/+1, så det er bare søgning, så han kan lide. De Circlings, de skal slå en del ekstra gange med den upgrade, som alle glemmer, når de går op i Hive. Det gør du også til mig, jeg ved det. Nej, det gør jeg ikke. Jeg trykker altid på den. Men jeg når aldrig at blive færdig, før spillet er færdigt, fordi den tager vold lang tid at research. Den tager over 2 minutter. Ja, ah, okay. Og nu går han så også efter Neural Parasite. Ja, jeg ved ikke helt. Og nu er Ultralisk Cabin her også undervejs. Ja, men det synes som om, de vil rykke ind her først. Hvis modstanderne, altså inderne har ikke specielt meget lige nu. Det er meget lidt for Templar. Men det når han vist ikke at få op. Skal have været meget heldig, hvis at de her, at danskerne, de beslutter sig for at holde sig væk. Der kommer den overseer, sådan der. Det er manglet lidt fra Kiara, det er sådan, okay, nu kan Zigzang formentlig bryde igennem, men ellers en Night of Swim eller noget drop playværk, fordi ellers det er lidt svært for Ultras og Circlings at komme igennem. Men det tror jeg, at lille kanin har styr på. Den her Protoss indgang har det ikke særlig godt efterhånden. Nej, de mister i hvert fald hurtigt produktionsfaciliteter. De begynder at reproducere Cybernetics fra forskellige steder. Den ene bygger nu en Colossus, men jeg tror ikke, den når at komme ud til at kunne gøre noget af de her Marines. Der kommer også en Banshee og en Raven fra de to danskere. Den har heller ikke, den har heller ikke Firmal Lands, når den endelig kommer. Feedback på din festerstern. Han mister en del af dem. Der er nu en Archon på vej. Smid nu den skide Point Defense Drone ned, lille kanin fra satan, da. Der kom den. Jeg tror, han er sikker med sin piu. Super effektiv, og der gik Colossi også ned. Der er en Immortal ude, som bliver overrendt af 20 Marines. Altså Marines mod Immortals, så ved vi godt, hvis der er nok Marines, så dør Immortal. Hvis der er nok Marines til alt, så dør alt. Det er helt rigtigt. Det der med Marines. Det er balanced. Kan han fange nogle siege shanks hernede ved rampen? Helt. Han får en siege shank, og de andre ikke op. Der er Marines, de kamper alt. Go, go, Marine. Marines, de er imbalanced. Og hvad har han? Han har faktisk ingen opgraderinger overhovedet til dem. Han har ingen stimpack, ingen combat shield, ikke en skid. Men det er nok alligevel. Sådan der, det lykkes for Danmark at tage den. 2-1. Ja. Det er ret råbt. I ret overbevisende stil her i de sidste to kampe i hvert fald. Jeg forstår ikke hvorfor de skulle tabe så stort i det første spil. Det er fordi de scoutede i tredje spil her. De så hvad de ville. Det var samme strategi som første spil. Og så var lille kanin klar til det. Jeg ved ikke helt hvor meget Kiara var klar med lille kanin. Han havde i hvert fald helt styr på det. Og Kiara han havde Infestors til at stoppe det, hvis det skulle gå helt galt. For at holde dem væk fra de siege tanks. Men tillykke til Danmark. Vi vandt 5-0 tror vi. Eller i hvert fald 4-1. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg kan ikke forestille mig, at Aukan har tabt. Så skal vi ikke bare sige 5-0?